Da det gik op for mig, at den bedste måde at lave den her kampagne på, var at snakke med Gulddreng, bliver jeg virkelig angst for at møde ham, for jeg har ikke set ham i lang tid, og jeg tror slet ikke, han overhovedet ved, hvad grundvand er, eller hvad økologi er. Og da jeg så møder ham ude på slottet, og jeg ser, at han bare sidder der i sin kørestol med champagnedrop, så ved jeg, at det her det bliver rigtig svært. Og men han har skrevet en super fin sang. Den handler bare om det helt forkerte, for det handler ikke om, at vi skal stoppe med at drikke vand, men handler om, at vi skal købe økologisk, for ligesom at spare vores grundvand for pesticider. Vi skal passe på vandet, så vi må drikke noget vandet. Goddag. Jeg stopper lige en gang. Det lyder fantastisk, men bare lige så vi er enige. Det handler ikke om, at vi ikke skal drikke vand. Det handler om, at vi skal købe økologisk, så vi passer på vores grundvand, okay? Det kan godt være, at Gulddreng ikke forstår det. Men det håber jeg virkelig, du gør. Det smager så fucking godt.